Hej og velkommen til den her opgave. Den her opgave, der skal vi arbejde med at lave en sang og lave et arrangement til en sang. Det vil sige, at man et arrangement, det betyder, at man laver instrumenterne, som de skal spilles til en melodi, man kender i forvejen. Det vil sige, at melodien findes i forvejen, men at vi vil gerne arrangere den. Det vil sige, lave vores egen udgave af den her sang. Der er nogle regler for, hvordan man gør det, og så er der nogle regler for, hvad man skal undgå at gøre. Og jeg starter med at kigge på de ting, I har fået herinde. Den hedder En pige gik i enge, og det kan være, at nogle af jer kender den i forvejen. Vi starter med at kigge, så ligger der noderne her til melodistemmen. Melodistemmen står her. Den har jeg givet til jer på en MIDI-fil. Den ligger hernede. Den skal vi nemlig bruge. MIDI, det er en slags form for virtuelt fingeraftryk, hvor man kan skrive noder ind, og så kan man lægge alle mulige instrumenter på, som kan spille den her melodi. Det skal vi prøve at kigge på om et øjeblik. Så ligger der det virtuelle piano her. Man kan gå ind og prøve at lege lidt med det. Og så skal vi selvfølgelig kunne se, hvad for nogle akkorder sangen kan bruge. Nu har jeg taget udgangspunkt i melodistemmen og det første vers, og der kan jeg se, at der er tale om akkorderne C, G7, en enkelt A-mol, og så er der nogle C igen og nogle G'er. Så det er meget livet land af vejen. Det er det, vi skal bruge her til den her sang. Så jeg starter med at gå ind og se, hvad er det, vi skal. Vi skal have lavet et arrangement til sangen, det vil sige, at vi skal have lyttet til melodien og have downloadet den. Det gør vi ved at klikke her. Skulle vi gerne downloade melodistemmen? Yes. Downloader vi den bare. Hos jer, når I bruger Chromebook, så kommer det til at ligge inde i jeres Chromebook library. Nu har vi downloadet den. Det er fint. Så skal vi ind i Soundtrap Studio og prøve at lytte til melodien en gang. Så er der Virtual Piano. Det skal vi bruge, når vi skal prøve at lytte, akkorderne af og prøve at finde ud af, hvordan vi kan sætte det sammen. Lad os starte med at gå ind i Soundtrap Studio. Der har jeg jo fået et link allerede. Jeg vælger at logge ind, og jeg logger ind med min Google-account her. Jeg bruger min skole-account. Godt. Yes, så trykker jeg Enter Studio, fordi jeg skal lave et nyt projekt. Jeg har noget Marie Høgh Neveglad og noget hav-collage liggende, jeg har arbejdet med tidligere. Godt. Og vi skal arbejde med musik, så jeg vælger det musik. Jeg starter med simpelthen at gå op og give den en titel med det samme. En pige gik i enge. Fordi så er det dejligt nemt, når den skal gemmes, så ved jeg allerede, hvad den skal være gemt som. Godt, for at lægge MIDI-filen ind, så vi kan lytte til den, så skal vi starte med at tilføje et nyt track. Så det gør vi herover. Jeg tror, jeg vælger, at jeg vil tilføje et klaver. Det er meget rart, at melodistemmen bliver spillet af et klaver. Nu siger jeg melodistemme, men det er fordi, det hedder det faktisk. Den stemme, man synger som er melodien, det kalder man melodistemme. Og det er fordi, der kan være flere forskellige stemmer i en sang. Specielt når man har kor, hvor der kan være flere forskellige korstemmer. Så kan man kalde det. Der kommer også et virtuelt keyboard hernede. Det vi skal gøre nu, det er, nu har vi fundet den her, så skal vi have lagt vores... Vi skal ikke selv skrive melodien ind, for det har jeg gjort for jer. Det vi skal have gjort, det er, at vi skal have lagt den ind ved at importere en MIDI-fil. Ja, det skal vi gøre nu. Så importerer vi en MIDI-fil. Jeg skal lige finde det sted, jeg har lagt den. Det var et sted i overførsler, og den hed En pige gik i enge. Den er der. Godt, nu ligger den der. Der er sat keyboard på. Jeg kan se, at melodien starter her. Lad os prøve at høre, hvordan det lyder. Jeg håber, I kan høre med. Det er meget livet landet vejen, det her. Det var så, jeg synes, at jeg valgte en... Jeg synes, at jeg valgte en... valgte et klaver. Det gjorde jeg så måske åbenbart ikke. Det gør jeg ikke så meget. Nu har vi valgt en guitar. Her er gud med det. Godt, når vi skal arrangere sangen, så skal vi altså have lavet nogle trommer, der passer til. Og vi skal have sat bas på. Måske keyboard, akkorder, hvad vi tænker, der fungerer godt. Så en mulighed her kunne jo for eksempel være at starte med at gå ind og se, det er altså vores melodistemme. Jeg skal have tilføjet nogle akkorder. Sangen, den kunne vi se, den spillede med C. Så den første akkord, vi skal have lavet til at underbygge melodien, det skal være et C. Og C'et skal starte ikke på den her tone, men på den her tone herover, altså en pige. Så på pige skal C'et starte. Hvis jeg kigger ned i min node her, så kan jeg se, at her siger den en pige gik i enge hun. Her går den op, skulle. Her går den ned, skære strå. Så det skulle være her, skulle den gerne starte. Lige præcis der. Lad os se, om det kan lade sig gøre for os at lave en C-akkord, der starter der. Lad os tilføje et instrument, og lad os prøve at kigge en gang, hvad det kunne være. Lad os sige, det var et piano. Så lad os prøve at se, om vi kunne få tilføjet noget her, der kunne fungere. Godt. Vi skal have tilføjet en... Bemærk, at klaveret, når man arbejder med det, der hedder piano roll, så vender klaveret den her vej sidelæns.
Og det er der sådan set en ret god grund til, fordi når vi skal skrive musikken, så skal vi skrive den i tiden, der går mod højre. Det vil sige, at vi starter fra venstre, når man læser en bog, og så går det mod højre. Det vil sige, at mit klaver er nødt til at vende den her vej, fordi at når jeg for eksempel vil lave en C-akkord, så skal jeg altså have tegnet et C ind her. Og så kan I se, at den varer jo så lang tid, som der er her, og så stopper den igen. Jeg kan trække den og gøre den længere, an på, det passer med mine akkorder. Lad os prøve at se en gang, hvor lang tid den her C-akkord skal vare. Så det, jeg kan skifte på et tidspunkt. Derfor så vender klaveret simpelthen den her vej sidelæns. Det er lidt mærkeligt i starten at vende sig til. Jeg synes også, det var lidt underligt. C, Cis, D. Der står faktisk, hvilken tone vi er på. Vi skal op på et E. Det kommer der en forklaring på lige om lidt. Og så skal vi have den sidste, det skal være et G. Godt, der står endda det G. Der står det et E. Og der står det et C. Jamen, det er jo smukt. Hvis I kigger her, så står der G3, E3 og C3. Det er fordi, vi er i den tredje oktav af C. Og så tænker I, hvad er det for noget fjollet noget? Det er fordi, der er jo lyse toner og mørke toner. Så de lyse, hvis I scroller ned her, det allerlyseste, vi kan finde, det må være sådan noget som C. C0. Meget, meget mørk. C1. Den er oktaven højere. C2. Oktaven højere. Og C3. Det er sådan det normale sted at spille. Lad os prøve at høre en gang, hvis vi har lavet vores C-akkord sammen med det her, hvordan det kommer til at lyde en gang. Lad os prøve at få se. Nu skruer jeg lige lidt tilbage. Skruer godt op for lyden, så I kan høre med. Ja, det, men vi savner jo ligesom, at der sker lidt mere en gang. Og det kunne være dejligt at gøre det. Jeg starter med at gå herop i min bar, og så udvider jeg den lidt, fordi jeg tænker, hvornår skal jeg egentlig bruge en ny akkord? Hvis jeg kunne lave hver akkord, så den passede, ville det jo være super dejligt. Nu cutter jeg den her ned, sådan, så den lige passer med der, hvor det skal starte. Og så ser jeg, hvor lang tid. En C gik i enge, hun G, hun bar. Det vil sige, det er faktisk først herover, at jeg skal skifte til G. Så hvis nu jeg laver en rigtig lang bar her, og så kan jeg gå ind og kigge, og så ser jeg lige, om det passer. En pige gik i enge, hun. Så på skulle, hvor tonen går op, der kan jeg se, at den skifter til en anden tone. Den er fra C går vi op på, hvad hedder det, et D. Så der kan jeg se, at der skal vi skifte til en G-akkord, så der må vi se, om det passer med det. Så laver jeg det her, de her toner, så laver jeg simpelthen rigtig lange. Dobbelt her kan jeg vælge flere gange, og det kan jeg så ikke. Nu laver jeg dem hele multiausen her. Så nu varer den simpelthen hele takten ud. Skulle skære strå, så skal vi sige G. Hov, vi skal lige finde det rigtige. G, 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 C. Bam, bam. Så her skal der altså være et G. Hele det stykke her skal der være et G. Nå. Lad os prøve at se en gang, om vi kan få det til at hænge sammen. Lad os se, om vi kan tilføje et nyt stykke. Create a region, kalder de det. Og så laver den det videre. Det var sådan lidt småirriterende. Det kunne jeg godt have tænkt, om man kunne lave forskellige små stykker måske. Kan man ikke kopiere det? Kan man det? Copy. Og så kan man trykke paste. Det kan man gøre. Det var dejligt. Det vil vi hellere. Så kunne jeg godt tænke mig at lave min G-akkord, og nu skal vi finde ud af, hvordan det hænger sammen, så trækker jeg den lige herover sammen med det. Yes, så passer det med, den er der, min G-akkord skulle være, hvor lang var det, vi fandt ud af, så lang her, og så kommer C-akkorden igen, og så starter den forfra, for den gentager det nemlig. Godt, lad os prøve at se en gang. Her skal vi have lavet vores G-akkord. Godt, nu går vi ind, og grunden til, at jeg lagde linket ind til Virtual Piano, det var faktisk fordi, når vi skal lave vores akkorder, skal vi prøve at finde ud af, hvordan akkorderne er bygget op. Og det var det, vi skulle finde ud af, fordi nu siger jeg, at en C-akkord, det er bare et C og et E og et G. Og det er ikke så nemt som så. Så kan man spille med sit keyboard her, kan man trykke. Jeg kan se, at mit C, det er der, hvor prikken er. Der er en prik. Det kalder man nøglehulsside. Det er det, der angiver midten af klaveret, hvor det C, som er nøglehulsside, det er placeret. Det er i gamle dage, når man havde en klaver, så var det jo låst med en nøgle. Så skulle man stikke nøglen ind, og nøglen var altid i midten af klaveret. Og lige i midten af klaveret, der sad der det midterste C. Og det er derfor, det kaldes for nøglehulsside. Lad os se her engang. IPX, så spiller jeg C, E og G. Vi kan jo prøve at tælle en gang. Hvis jeg har C her, så må jeg have B hernede. Så må jeg have A hernede. Så må det A, B, C, D, E, F, G. Godt. De akkorder, vi skal bruge, det fungerer på den måde, at vi skal bruge C, og vi skal bruge G, og vi skal også bruge A-mol. Mol-akkorder og dur-akkorder, det vil sige normale akkorder, normalt C, C-dur, kunne man jo kalde det, og C-mol eller A-mol, de er jo lidt forskellige fra hinanden. Lad os tage et eksempel og se her engang, at når vi har C-dur,
prøver at spille med keyboardet. Så har vi de her tre toner sammen. Hvis jeg skulle lave det til en mol-akkord, så skulle jeg altså fjerne det her E og gøre det til en halv tone lavere. Og en halv tone, det lyder fjollet, men det hedder det jo så altså. Så er vi her i stedet for. Så den her lidt dystre, melankolske, måske lidt sørgelige klang, som mol-akkorder jo har. Så I kan allerede regne ud nu, hvis man har en dur-akkord, så har man altså en stor. Den midterste tone skal være stor, det kalder man en stor terts. Og hvis den er lille, det vil sige en halv tone lavere, så bliver det til en mol-akkord, altså en lille terts. Så jeg kan prøve at give et eksempel med et C. Ser sådan her ud. Det er altså vores C. Godt. Vores G-akkord, der skal vi altså finde et G, og det G skal vi altså bygge vores G-akkord op omkring. G, det starter så på X. Der har vi vores G. Hvis jeg tæller A, B, C, D, E, F, G, så kan jeg også gå ned og sige, at nu bliver det nok lidt for lyst, så jeg vil gerne have den en oktav dybere. Så kan jeg prøve at tælle baglæns og se, hvornår jeg når til min oktav. Det vil sige G, F, E, D, C, B, A, G. Og som vi fandt ud af lige før, så er det sådan, så det er jo en G-dur-akkord, det er jo ikke en mol, så det skal være en stor terts, der er i midten. Den tredje tone i skalaen ud fra G, det kalder man en terts. Så jeg skal have fat i T her. Det er min G-akkord simpelthen. Hvis det havde været G-mol, så havde den heddet. Det havde været G-mol. Så kan I se, hvordan tertsen er lille, og tertsen bliver stor. At den er højere end den anden, det kalder man, at den er stor. Godt. Den her G-akkord skal jeg forsøge at skrive ind nu. Jeg vil gerne have den skrevet under min C-akkord. Så min C-akkord var her. Min G-akkord skal være under. Nu går jeg tilbage igen herinde og prøver at kigge. Lad os prøve at se en gang. G-akkorden er der. B. Godt. Så har jeg skrevet min G-akkord ind. Vi blev enige om, at det må være en G-akkord består af et G, et B og et D, hvis man kigger godt efter. Godt, dejligt nemt, for nu at gøre det helt vildt nemt, så kopierer jeg jo lige det her stykke og lægger ind herover. Så har jeg min C-akkord her, jeg skal bruge en pige. Hov, jeg må ikke overlappe. Ah, nu siger den, det passer da ikke helt det her, hvad gør det? Hov. Sådan der, synes det ikke lige helt det passer, sådan der. Og den her skal så vare. Skulle skæstre. Ja. Godt, lad os prøve at se en gang. Det skulle gerne komme to gange, det stykke her. Godt. Det vil sige, at jeg kan kopiere alt det her. Og lægge det ind, for nu har jeg lavet det rigtigt. Og så kommer det næste stykke, og vi skal have A-mol ind, og det bliver jo spændende at se. I engen skulle skære strå, en pige gik i engen skulle skære strå, da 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 da, oh ja, ridende. Næste stykke en gang, vi går op og kigger en gang. Undskyld. Det var med sommertide, oh ja, tide, hun skulle skære strå. Det er en lidt anden udgave af teksten, end den jeg er vant til, men det betyder ikke så meget, fordi akkorderne fungerer godt. Der er noget A-mol, der er noget C, og der er noget G, der skal lægges ind, så skal man jo have styr på det. Det vil sige, hvis vi går ind i piano roll igen og kigger herinde på, så kan vi jo se, at noget, hvis vi skal finde noget C, igen det her ved prikken, så tæller vi baglæns. A må starte her. Så må vi se A-mol og A-dur. Nu skal vi se, vi skal jo prøve at tælle, sådan, så det passer med, at vi kan få lavet vores A-mol rigtigt. Godt. A-mol. Det er vores, den lidt dystre udgave af A-akkorden. Den skal så simpelthen lægges ind nu her, så kan man altså få lagt trommer på, som vi har gjort tidligere. Vi kan gå ind og lægge nogle flere instrumenter på og sige, nu er vi trætte af at arbejde lidt med det med akkorderne, nu lægger vi nogle trommer på, så kan man arbejde videre med det. Det har vi jo kigget på før, hvordan man gør det. Godt. Smukt.